Hej. Hvad så? Ja, cringe. Gud er vanish. Ja, i dag skal vi vise... Wow, okay, ja, okay. I dag skal vi vise min server frem. Det ser godt nok på super awesome, ikke? Men altså, det er stadigvæk en server, ikke? Så det... Ja, der. Yes, ja, vi starter inde i jail. Man spawner lige der. Det er C. Vi starter med C, og så B. Vi har ikke forladet A endnu. B, det er faktisk heller ikke op at køre. Og alt er ikke færdigt, men ja. Det her, det er så jail. Det er til dem, der er dumme. Der kan man ikke særlig meget. Nej, der er ikke særlig meget. Jo, man kan lade Tarzan. Ja, så hopper vi herned. Ikke hop herned. Okay. Det bliver værst for dig selv, hvis du hopper ned. Nej, vent, vi skal i GM0. Det er lige meget det her, mand. Ja, kom, man. Det er lige meget. Nej, ikke hop ud. Du får band, hvis du finder dig. Eller vi finder dig. Ja, det er en langsom død. En trist død. Jamen se, det var det, jeg sagde, så spawner vi her jo. Så det... så står der velkommen, og så står der her pet. Det er en stack maler. Ja, og ranket boys, der får man kit eller sådan noget mere. Det er 1,5 stack. Og her er de ulovlige ting. Der er sgu da en fejl der. Alle former for armor er ulovligt. Der burde stå undtagen læder. Det laver vi efter det her. Ja, bare der, så skriver vi undtagen læder. Det laver vi efter. Ja, så går vi ud, og vi er rigtig glade, vi er i fængsel. Ja, det her, det er så mig og Hansel. Ham der. Ja. Der er ikke PP, det gider vi sgu ikke. Kan I donere til os, og så har vi hemmelige rum her, men det laver vi en serie med. Men det skal være skuespil, vi laver der. Maskister, vi har lige tømt alt, ellers har vi lavet sådan pænt sjovt her. Ja. Vi havde sådan 4 dummies på vagt, ja. Ja, de solgte den eller købte en hel masse dirt for 50.000. Bare sådan mine penge, de er tilbage, ikke? Der er ikke jeg har også stået pædet der. På en ny farve. Der har vi selvfølgelig også et hemmeligt rum med en jernsekler. Det kan man ikke normalt få, det ved jeg godt, men ja. Det er lige meget. Ja, det er selvfølgelig køleskab. Dejligt køleskab. Og det var godt, du havde fjernet det, der var der efter. Det huskede jeg sgu ikke. Skal vi hoppe herop? Ej, nej, det kan vi ikke. Og for sjov. Normale jeg kunne hoppe. Normale min. Lidt kedelig. Og så donate min, den er så lukket. Det er det her også en, man kan ikke komme herind, der er barrier for. Og det er der også her, der er også barrier for. Man kan følge til blocks over. Det har vi sgu ikke tænkt på. Man kan jo blocks over. Vi bliver nødt til lige at gøre den 2 højere. Yes. Jeg ved godt, de tænker, hvorfor bruger du ikke bullet lidt? Men det er fordi, makro det er meget høj. Jeg tænker, makro det er meget hurtigere. Det er muy billigt. Ja, han fik ikke engang noget at lave en, og ja. Der kom jeg skulle lige til at trykke på min makro. Nå, ja, så går vi ind til cellerne. Det celler, det koster 300 for en dag, det er ikke særlig stor en. Vi har flere celler her, klar. Ja, vi laver flere celler, hvis det er. Det tager lidt tid at lave den, men hvis der er folk har brug for det, så... Ja, der spiller faktisk ikke nogen herinde endnu, på der mine venner. Ja, der er 6 celler indtil videre, og hvis der er folk mangler, så laver jeg bare nogle flere. Og vi kan altid udvide gangen. Ja. Og så er der selvfølgelig vagtgangene. Gå lige ind i vagtrum, kom. Oj. Så her, der skal man så huske at skifte gear, hvis man Hvorfor er det, jeg hele tiden kommer til at trykke på min makro? det var ikke så godt. En rimelig dårlig start. Ja. Skal vi lige beskrive på vagt, jo?
Ja, og så hernede, der er så, hvad man får, det er C-vagt. Det er bare en af dem her. Selvfølgelig, de kommer ikke til at være broket, men vi har så heller ikke lavet kitsene og sådan noget endnu. Det er 1, og så får man så en pind, ikke? Ja, det er officerer. Det er så heller ikke broker og en pind. Og så det her, det er kun mig, der må have det. Det er inspektør. Jeg tror du sagde, det kun var dig. Nej, dude. Jeg kopierer bare det ekstra. Ja. Yes. Så venter bare på AT-billedet der, eller hvad? Du skal lige ind og vise shoppen. Bowl, jeg har blokket for dig. Okay, her det er det normale shop. Således. Yes, yes. Yes. Så herhen. 360, var? Ja, det skal vi lige herhen. Yes. Og der kan man jo selvfølgelig sælge dirt. Fordi der er dirt i farmen. Den er så lidt større end denne rum. Det er ikke så fancy. Ja, og så kan man sælge tingene lidt dyrere. Ja, ja. Sådan er det. Ja, så det er på det hele. Nå, ja, jeg tænker, vi warper til B. Det er så B, der har vi lige blokket for, fordi folk de kommer at bare godt warp hertil, så tænker vi kan sgu bare blokke det for, så kan folk ikke gøre det. Så det, der mangler lige en der. Ja, det her, det er så vores selv, det må jeg ikke se, for det er vi er kommet op. Det er mig, der lige har lavet det her udenpå, dog. Men ja. Ja, og det er mig, der har lavet resten indeni. Ja, han har lavet det indeni, men det har jeg Du har jo ikke. også set det. Vi har ikke skrevet det politibunden. Og dude, vi har et problem med alle de ulovlige ting, eller har vi ikke lavet det endnu? Ja, herovre. Jeg kan ikke se den. Det kan jeg i hvert fald. Nå, så er det sikkert bare en fejl af mig. Så der vagtrum, vi er ikke færdige med det. Jo, jeg har lavet gearet. Har du lavet kitsen? Ja. Fed. Prøv at klikke F3A derovre ved, så kan du sikkert se den. F3A. På samme tid, eller hvad? Ja. Så. Ja, nu kan jeg se det. Der kan I se, at man kan få emerald. Ja, man kan få emeralder, men det er så i PvP-minen. Vi glemte at vise BM. Nå ja, det går vi bare bagefter. Så viser vi BM til sidst med begge to. Her er den normale shop. Her har vi så ikke blokket for, fordi det har vi jo i spawn. Og her er den... Ja, den lille shop. Heroppe kommer der til at være casino. Jeg ved godt, det ligner en... Ja. Ja, det ved jeg godt. Men ja, det er sgu ikke meningen. Sådan er det der. Jeg hopper lige op her. Pro på kur. Jo, det her det er, hvad det hedder, cellerne. Dude, hvorfor har du ikke bare lavet sådan en ekstra tak ned her, så det her der også kan være hegn for? Hvad vil du nu gøre, hvis der kommer en voksen det orkede her, jeg ikke. så jeg ikke har særlig meget liv, og så kommer til at falde ned? Så er han jo død. Det kommer jo også hegn for, ikke? Altså, hvorfor har vi blokket det for? Det er ikke mig, der har blokket det for. Ja, undskyld. Ja, det er en normal B-celle. Og så herinde, det er bare med en ekstra etage. Ja, se det sådan her. Og man kan se her. Så det betaler så faktisk, så det er jo ikke særlig dyrt, det tænker jeg. Det behøver sgu ikke være særlig dyrt. Altså, serveren er ikke engang færdig. Man får som godt for dem. Ja, man får godt for pengene i hvert fald. Eller det er så ikke ægte penge, men det er jo penge i larmelobbyen. Det er den normale mine. Kedelige. Det er donator mine. Yes. Jeg har set, hvad vi har glemt. Hvad har vi glemt? Jeg skal lige over tjekke. Okay. Jeg har ikke glemt noget. Det var bare, jeg troede, det var meningen, der også skulle være sandstone herinde. Men det var mig, der lavede den. Men så kigger jeg lige i shoppen og så. Det her, det er så træfarmen. Der ved jeg ikke, hvorfor der lige mangler en der, Nikolaj. Jeg har ikke været herinde. Ja. Så går vi videre. Der så I nok lige det der. Hvad? Jeg ved faktisk, at det her, det er PP-minen. Så kan man lige på kur. Fuck, du er dårlig. Så kan man lige gøre det her. Det er faktisk, hvis I kigger her. Så det er faktisk lige under de andre jo. Så det...
Ja, det skal Og så kan, der kommer til at være en emerald og 2 diamanter hernede. Nej, det er procent, det der, dude. Ja, men der kommer til at være en emerald og 2 dia. Nej. Jo. Nej, den tager alt efter, hvor mange procent, så skal vi gøre, at der er 100 blocks hernede, dude. Kan du ikke finde noget af matematik, eller hvad? Det er altså også 100% her. Ja, men så skal der være 100 blocks her i minen. Ja, Hvor mange blocks er der? det tæller du bare efter. Det går lidt tid, det her. Hvorfor går det? Det ved jeg godt. Men ja, og vi har selvfølgelig gjort, så man kan komme tilbage i. Der er 378 blocks her. Ja, og der skal kun være 100, hvis det skal være i procent, så er der 1 diamant, der er 2 emeralder. Hvad var det, vi manglede? Nå ja, man kan selvfølgelig også donere til os her. Det var For helvede, det er bare rigtigt der. Vi mangler BM, det er mig, der har lavet det. Hvor filen var den nu, jeg gjorde det henne? Du skal ikke sige det, jeg finder det selv. Både PP-minen og BM er det samme sted, hov. Jeg skal lige have fly for os. Nå. Det er BM. Og så Troll. Begge steder fører til det samme sted, og det er lidt lort, det der hernede. Men hvorfor det er fandme lort. Til? Ja, har jeg night vision eller sådan noget? Bare sådan, at der er mega lyst hernede ved mig. Og det er sikkert fordi der er daytime. Night. Hvad er det derfor? Nej, ved mig er det stadigvæk mega lyst. Men er her en... Det var det mærkeligt. Nå, ja, vi mangler Warp C. Vi mangler BM her. Det er herhen. Det er ikke så oplagt, men det er fordi der er en eller anden idiot i Tumpe, eller hvad det er, der har valgt at fjerne det. Her køber man dirt, og dem der donater, de behøver selvfølgelig ikke købe det. Og hvis man rører hernede, så er det bare rip, så er man stok. Hvorfor fanden er man det? Så er det bare med at spawn. Jeg skal jo bare sådan der. Det er ikke fedt. Nu glitcher jeg, nu kan jeg ikke hoppe op på den der. Jeg glitcher. Det er... Ja, det... Jeg ved ikke, om det er bare mig. Dude, hvorfor tog vi på kun? Vi har glemt brød heroppe. Nej, dude, hvorfor tog vi på kun? Man kan bare gå ind i her. Så kan man sælge 64 seeds for 64. Jo. Hvorfor fanden er den der lige der? Det skal den da ikke. Ja, her kan du købe en vand. Ja, og herinde kan du købe et seed. Hvor er brød henne? Det er jo hernede. Nej, og se, så når man går bag ved den her, så er der PP her. Her er der PP. Og så er der ikke PP lige her. Ja, så her er der ikke PP. Så kan man sælge 64 for 2.240. Ja, så kan I se, man skal bruge lige lidt over 2 stacks brød. Ja. Og det er cirka hvad? Jeg tror det var 350 eller 300 mig og Markus fik kom frem til med for et brød. Nå, men ja, så skal vi til at runde den af. Jeg tænker, vi runder den af her. Bare fordi jeg magter ikke flyve et eller andet sted hen. Ja, men det var så C og B. Ja, vi har sgu ikke lige fået lavet A endnu, men... Ja, det har vi sgu ikke lige fået lavet endnu, og I kan se, at vi er ikke snydt herude overhovedet. På nær til, når det er, der kommer nogen ind, så... Ja, så snyder vi... Vi er aldrig... Sluk nu. Vi har aldrig nogensinde snydt herude overhovedet, så... Men vi har, I har jo set, at vi har fjernet alle tingene derinde. Det kan jeg også lige selv gå ind og bevise igen. Men der kommer en serie herfra, og der starter vi for helt legit. Der er ikke noget inde i tv'et. I kan også selv se, der findes, og der er ikke noget her. Nå ja, jeg har gemt en ting herinde, som du ikke så før. Hvad? Skal du se det? Ja. Nej, jeg skal lige ind igen. Jeg er fucking en retard. Det var fordi, at jeg ville have en masse XP til Enchanted, det der vi havde. Ja. Jeg prøver at hernede. Så jeg havde sådan 3 stacks iron, jeg havde været hen og min her i. Oj, dude! Du måtte bare ikke få XP'en. Du har ikke gemt mere, vel?
Nej. Det var det eneste, jeg Indtil gemte. hvis man miner under igen. Yes. Ja, men Og så det har vi var jo det. lige Så vores, tilbage. hvad kan man kalde det? Stenhus. Det Vi står her ved din blomst. kraftet med grimt der, sgu. Hvor er min blomst Ja. henne? Nå. Ja. Men ja, vores hus det er med grimt. Det er bare sten. Nej! Du har lige smadret livsblomsten. Den, der får hele serveren til at blive holdt i live. Han skal ikke være lyserød. Den skal ikke være lyserød. Jeg kan ikke se den. Lyserød. Nej, hvad laver du nu? Ej. Den skal være blå, siger jeg det. Dude. Jeg satte faktisk en blå deri. Ja, undskyld. Nå, ja, men med det sagt, så vil jeg sige farvel uden... Hov. Hvorfor er det, jeg hele tiden kommer til at klikke på makroknap? Jeg ved ikke hvorfor. Heroppe. Ja, jeg er deroppe. Og med det sagt, så vil jeg sige farvel. Og have en god dag. Til vi ses igen i min næste video. Nej, gå lige væk. Hej. Hej. Ja, ham der. Hej. Hej.